Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Rohde. Her har vi fat i en rigtig flot sejlersko, lavet den her flotte gråbrun farve. Syningerne er hvide, og den er en god kontrast til det hvide snørebånd og det hvide, der er på solen. Gummisålen nederne på den, dejlig blød og fleksibel sko, og skindet her er utrolig lækkert blødt at røre ved. Indvendigt er den også skinfodret, og så er der aftageligt bløde skinsåler indvendigt, man kan tage op og lufte, eller skifte med sin egen specialsåler. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.